Lørdag den 4. september var der igen tid til den årlige begivenhed, Ølsdag. Ølsdag, det er Danske Ølentusiasters helt store mærkedag. Vi fejrer mangfoldigheden af det gode, gode øl. Og det er jo altid første lørdag i september, hvor vi fejrer det gode øl. Det primært er det danske øl fra danske bryggerier, men der er også nogle enkelte udenlandske bryggerier. Men primært så er det danske bryggerier, og der er faktisk tre bryggerier, som er her selv, som selv står hernede. Ellers så alt af det øl, som vi skænker her, det er betjent og serveres af medlemmer af Danske Ølentusiaster. Men der er fire bryggerier, der står her selv. Og ja, sidste år var vi nødt til at lukke det ned, og det er jo vores helt store mærkedag. Altså det er det, som vi bygger hele året op til. Det er Ølsdag for at fejre det og udbrede mangfoldigheden af det gode øl. Og så det betyder rigtig meget for os, at vi nu har mulighed for igen at kan samle borgere til det gode danske øl. Og også al den mangfoldighed, som øl kan bidrage. Jeg er nede for at smage en masse lækkert øl. Der er simpelthen så meget at vælge imellem, så altså, hvis jeg skulle prøve det hele, så kunne jeg nok ikke gå hjem igen. Så jeg må nøjes bare lige med et par stykker. Folk er først og fremmest glade for, at vi er her igen. Og folk er benovet over, selvfølgelig, mængden af bryggerier. Der er hele 35 bryggerier repræsenteret her i år. Og så er de også rigtig glade for, at det nu er blevet til Gothersgade Syd, hvor man kan trække frem og tilbage. Tidligere så var vi lidt begrænset af, at vi var pakket lidt inde. Men i år så fungerer det rigtig godt, og folk er virkelig glade og har glædet sig til at se os. Vi møder mange genganger, også medlemmer, men også mange nye har fået øjnene op for det her, den her sådan, mærkedag. Og det er ikke kun mænd, der vil smage den gode øl. Du må prøve at kigge alle de piger, der er her, eller kvinder, som er her. Det kan godt ske, at de hellere vil have noget lidt lysere øl, men det er ikke min opfattelse. Jeg synes, der er lige så mange piger, der drikker mørkt øl. Næstformanden har ikke en favoritøl selv. Jeg er faktisk til alt øl, men det kommer an på begivenheden, det kommer an på årstiden. Jeg er til det sure øl, det kommer sådan lidt i den senere alder. Men ellers så er det fra det klare, det skarpe, det krispige pilsner, og så helt over til det helt mørke og det nye modens pastry stout, som sådan noget kagestout. Det kan jeg godt lide, og alt det indimellem. Og det nye, der trender rigtig meget lige i øjeblikket, det er det, der hedder NIPA, New England IPA. Og det er jo, i stedet for at det er bittert, så er det frugtigt. Så det er nærmest sådan en juicebombe. Det kan jeg også rigtig godt lide. Jeg kan bedst lide noget mørk øl, noget stout. Det er det, der er bedst. Men Jørgen har en favoritøl. Det er faktisk Guinness. Men det er rart at lige prøve nogle andre. Så der er også nogen her imellem i dag, men jeg kan ikke huske, hvad de hedder alle sammen. Så bare lidt mørkt øl, det er godt. Det er jo meget selvfølgelig socialt at stå og hænge ud med en øl, men det er også meget debatten omkring øls. Alle øls facetter, den diversitet, der er i øls. Er det helt klare pilsner? Er det over i det mørke og det nye spændende fadlæring, hvor det kommer over og bliver vintage øl, hvor det kan gemme sig over flere år? Og det går folk meget op i og elsker at dele erfaring, og man gemmer øl, man har smagt noget af øl hernede for år tilbage, og det er, og folk mødes og snakkes og kigger hinanden i øjnene og skåler og deler erfaring og vurderer, smager, og på den måde så får man sådan lidt et bredere budskab omkring øl og hvad det kan.